En af de ting, der er fede, ikke? Jeg kan huske dengang, at jeg røg mig skæv, så var det altid, du ved, den der tur ud til staden, ikke? Mm. Det var uanset om det regner, og vejret var dårligt, eller sådan whatever, ikke? Altså, jeg gør det. Jeg går gennem ild og vand for at få min joint. Mm-hmm. Og jeg skal have min joint, uanset om det koster mig de sidste penge, som jeg har på min konto. Mm-hmm. Og den tror jeg, der er rigtig mange unge mennesker, som kan ikke genkende til. Ja, det er jo afhængighed. Ja, det er jo. Og der tænker jeg, shit, hvor ville det være fedt, hvis vi kunne undervise de her unge mennesker i meditation. Mm-hmm. Hvor ville det være fedt, hvis vi kunne give dem værktøjerne til at lave deres egne stoffer endogent. Mm-hmm. Så det er min store lidenskab i dag, og jeg kan ikke lade være med at tænke, det er altid, man skal ikke stille det her spørgsmål for meget. Sådan, hvad nu hvis? Hvordan havde livet set ud, hvis at jeg havde gjort det her anderledes? Mm-hmm. Og sådan noget. Men det er faktisk en af grundene til, at jeg skriver bøger. Det er fordi, at jeg kan ikke rejse i tiden og give mig selv den gave, men jeg kan give den til andre. Undskyld, jeg rykker over. Jamen, det er cool. Du gør bare dig selv komfortabel, så meget som muligt. Men det har jeg stor respekt for. Ja. Det har jeg. Hvor meget ved du om meditation? Jeg ved ikke, hvad spektrummet er. Jeg ved ikke, om jeg ved utroligt lidt, eller jeg føler, at jeg forstår meditation ret godt. Ja. Er det noget, du bruger?